Mathias Ross, 2-0 over AGF efter en solid holdpræstation. Hvordan ser du den her kamp? Jamen, rigtig god. Altså, jeg synes, de første 70 minutter, at vi dominerer AGF over hele banen næsten. Jeg synes, at de har store problemer med at løse vores presspil. Jeg synes, vi spiller klogt på bolden. Jeg synes, vi spiller med mod, og vi gør mange af de ting, vi har aftalt på forhånd. Og det har de som sagt været at være løs, så de første 70 minutter var rigtig, rigtig gode. De sidste 20 minutter bliver vi lidt passive, og de får lidt momentum. De får hældt en masse bolde i boksen, og vi er vel egentlig også lidt heldige med, at de ikke får scoret. Men udover de sidste 20 minutter, så var det en super god præstation. Ja, for I virker langt hen ad vejen i den her kamp i kontrol, men som sagt, så kommer der en lille smule panik med nogle høje bolde ind i feltet det sidste kvarter. Ja, lige præcis. Altså, jeg tror, de slutter vel også nærmest med 3 eller 4 angriber på banen, så det er klart, de fik lagt et tryk på vores boks, og vi blev lidt for lange i holdet. Der var ikke rigtig noget, eller nok pres på boldholderen, og ja, vi stod også rimelig lavt i forsvaret, hvilket betød, at de kunne hælde en masse bolde i boksen. Men altså, ja, udover det, så var det jo som sagt en rigtig god kamp, så ja. Men en stor holdindsats, fordi jeg tænker jo, når jeg kigger på kampen i dag, Ross, og jeg senest skulle finde dem, jeg gerne ville interviewe, så tænker jeg, dig, Granli Talander, fremragende nede bagved, midtbanen, man er villig til at give sin højre arm for ham, der løber ved siden af osv. Er det også sådan, du oplever det? Ja, fuldstændig, og jeg må virkelig tænke på det her bagefter kampen. Jeg må virkelig tage hatten af for Malte og for Pedro derinde. Malte, han får at vide kvarter inden kampen, han skal spille, og Pedro har været ude og holde noget tid og kommer ind i dag, og jeg synes, jeg synes, de ejer midtbanen fuldstændig. Så det synes jeg også, det siger noget om vores hold, og den kultur, der er ved at komme herud, at folk holder sig skarpe til træning, vi presser hinanden, og så er det bare kanon fedt at se, at når det så gælder, at folk kan levere, jeg kan faktisk ikke finde en fra startelveren i dag, eller fra hele holdet generelt, som ikke leverer en god præstation, så jeg synes, som du også siger, en rigtig god holdpræstation er. Dig selv, du er en ung spiller, man har masser af superligakampe på CV'et allerede. Det ser ud til, at du bare udvikler dig mere og mere, ved at være selvfølgelig også at få spilletid. Ja, lige præcis. Jamen, det synes jeg også selv. Altså, det er også den udvikling, jeg selv føler, jeg er inde i. Har haft en rigtig god opstart, spillet nogle gode testkampe, og så har der været lidt hakker i lakken i parken, og også herhjemme mod Midtjylland. Men ja, der vil komme små udfald, men jeg synes, at generelt, at det har været at det sidste års tid, at det er gået rigtig godt, og jeg håber, at jeg kan fortsætte den kurve og den udvikling, fordi så, ja, så ser jeg gode perspektiver af. En rigtig, rigtig god HB-indsats i dag, og så skal vi jo tale om det der med stabiliteten. Hvordan skal I nu sørge for at tage den her fremragende indsats med ind til kampen mod Vejle? Jamen, man kan sige, at vi har jo et godt fundament at bygge videre på nu. Vi har en god præstation med os, og i langt hen ad vejen er det jo egentlig at gøre mange af de ting, vi gjorde i dag, og føre dem, tage dem med ind til kampen på mandag i Vejle. Fordi ja, det er jo netop nu, det handler om, at vi skal vise den her stabilitet, og vi skal og ja, hvis vi kan ramme nogenlunde det her niveau hver gang, jamen, så bliver vi rigtig gode, og så kommer vi til at skrabe masse point sammen, så det er det, der handler om nu, ja. Ja, for man behøver bare kigge i tabellen for at se, hvad 3 point i dag for eksempel betyder. Jeg ved godt, at de vil tage en kamp ad gangen, men netop det at kunne sætte 3 point i dag, forhåbentlig måske 3 point også ned i Vejle, så er man lige pludselig med, hvor det er sjovt. Ja, lige præcis, og det bliver jeg er 100% sikker på, at det bliver en rigtig, rigtig tæt Superliga i år, så hver evig eneste point kan ende med at blive rigtig afgørende. Så jeg synes, at det var en stærk pression i dag, og hvis vi så som sagt kan følge op på den på mandag, jamen så har vi lige pludselig haft en rigtig god sæsonstart, så ja, det er det, der handler om, ja. Så lykke med præstationen og med sejren. Mange tak. Tak for at vise.